Men jeg ved ikke, om det som sådan har været, jeg tror, der har været, altså sådan, i min proces har der nok altså været, jeg synes, der har været mange sådan, altså sådan skift, de der, når der sker de der slip på en eller anden måde, så hver gang, så sker der et skift i, også ens måde at percipere verden på, og ens måde at håndtere følelser på, og en måde, hvad det er for nogle tanker, man har, alle de her forskellige ting. Så jeg tror, at når man ligesom, altså i hvert fald da jeg startede med at gå ind i det her felt, der havde jeg jo ikke tillid til det. Sådan på den, jo, jeg havde tillid til dele af det, men på en eller anden måde, så har jeg også ligesom skulle gå ind og mærke nogle ting. Så hver gang jeg har fået nogle bekræftelser, og mærket nogle ting på egen krop, og sanset nogle ting, så har det givet lidt mere tillid. Og så hver gang, så har jeg ligesom tænkt, så er der noget, der sker, som den der, okay, men så tør jeg lidt mere, og overgive mig til noget mere. Så det har været sådan step, altså sådan step for step, at der ligesom er kommet mere og mere tillid i virkeligheden, og hver gang jeg har. Men det har krævet, at jeg også har givet mig hen til det. Altså det har krævet, at jeg har sat mig ned, og været i fuldt nærvær med det, og bare sagt, okay, hvad sker der nu? Altså, jeg aner det ikke, men nu prøver vi bare at se. Den der overgivelse, altså hvis jeg ikke overgiver mig, så bliver jeg jo i mit hoved, så bliver jeg i mine mønstre, så bliver jeg i kontrol, så bliver jeg i det verdenssyn, som jeg ligesom har lært at opretholde.